Står du og mangler fede skins eller andet lækker tilbehør til din PS4 eller Xbox One, så tjek controllers.dk ud for billige priser, fri fragt og hurtig levering. Brug rabatkoden Krause FIFA og få 10% rabat. Der er link ned i beskrivelsen. Det er det fedeste. Der er simpelthen noget bedre end det der, man. Det er så godt, man. Hvad så allesammen? Velkommen til Krause FIFA og velkommen til episode 2 af min serie Budget Builders. Og ja, det er jo selvfølgelig en ny serie, jeg gik i gang med for lang tid siden, inden jeg stoppede med at spille FIFA. Og nu er jeg sådan ligesom startet med at spille FIFA igen, så nu tænker jeg, fedt, nu vil jeg rent faktisk endelig få den her video ud. Det har jeg faktisk haft, altså jeg har haft det i lang tid, men jeg har bare aldrig fået lavet videoen på grund af, at jeg netop ikke spillede længere. Men nu er vi tilbage igen. På kassen har vi altså Handanovic, fantastisk målmand. Han er virkelig, virkelig god. Altså, tager det, han skal, og mere til. Og man kan virkelig stole på ham dernede. Jeg kan rigtig godt lide at have ham på målet. Så kan jeg rigtig, rigtig meget anbefale til. Han er også utrolig billig. På højbakken har vi Danilo. Det her var meget skuffende, synes jeg egentlig. Hans stats ser egentlig fine nok ud, og det er de også. Men hans pace er bare sådan lidt... Han føles sådan virkelig generelt sløv. 80 pace er jo ikke dårligt, men han føles bare sløv in-game. Og jeg prøvede mig ikke helt så meget om ham, så... Ham kunne jeg ikke rigtig lide at have på mit hold, desværre. På den ene side har jeg altså Juan Jesus, som jeg rigtig, rigtig, rigtig godt kunne lide at have, fordi jeg synes, han var rigtig solid at have nede i forsvaret. Han var en godt supplement til, Danilo, ude på højre bakken der, så ham kan jeg klart anbefale. Og det samme kan jeg altså også med Onoa her. Fuldstændig fantastisk centerback, 83 pace, 75 forsvar, 77 hoste. Du kan ikke gå forkert med ham her. Rigtig, rigtig, rigtig god og billig også. Og han kan anbefales til alle hold, du bygger. Altså hvis du kan få ham ind, hvor du kan få fuld kemi stadigvæk, så tager ham. Han er virkelig, virkelig god. Gibbs har vi altså her på venstre bakke, og det var egentlig bare mest for kemiens skyld, men han var faktisk overraskende god for mig. Jeg kunne bedre lide at have ham end Danilo faktisk, selvom jeg havde større forventninger til Danilo. Men Gibbs gjorde det rigtig, rigtig godt for mig, og ham kunne jeg rent faktisk rigtig godt lide at have på venstre bakken der. Så ja, han kan klart anbefales, hvis det er. På midtbanen har vi her altså Casemiro, som jeg synes spillede rigtig, rigtig, rigtig godt for mig. Han fyldte bare noget på banen, synes jeg. Han var alligevel massiv og så videre. Hans stats er jo ikke fuldstændig vanvittigt eller noget, men han var bare god, stor, massiv, stod bare på banen, stod bare de rigtige steder på de rigtige tidspunkter og så videre. Og jeg kunne altså rigtig, rigtig, rigtig godt lide at have ham inde på mit hold. På den anden offensive midt har vi altså ikke James Rodriguez. Det er forkert af mig, der sætter ham ind her. Det er altså Wijnaldum, vi har på offensive midten her, eller på midtbanen her, men han er offensive midt. Og han blev jeg også lidt skuffet af, og jeg tror, der er noget at gøre med den position, han spillede for mig. Han var ikke så meget med i spillet, han var mere sådan lidt defensiv-agtig. Så derfor føler jeg rent faktisk, at jeg spillede ham på den her CM-plads her. Så hvis jeg en dag skulle bygge et hold med ham, så ville jeg ikke anbefale ham på sådan en plads, fordi han var meget skuffende for mig. Hvilket selvfølgelig er meget ærgerligt. På CM'en der til at linke op med BPL og den hollandske Wijnaldum har vi altså Leroy Fair, som er fuldstændig fantastisk. Altså, han er så good all around, box-to-box med rigtig god box-to-box midtbane. Med hans høj arbejdsindsats der. Rigtig, rigtig, rigtig godt langskud og fantastisk fysik også. Han vinder bare alt, der kommer, altså der er ikke nogen, der kommer forbi ham her. Så ja. På højre angreben her har vi altså Quaresma her. Hvad skal jeg sige? Mest OP-spiller, jeg nogensinde har prøvet. Jeg havde ingen forventninger overhovedet til ham, men prøv at kigge der. 7 kampe, 10 mål, 4 assist. Han er... Jeg kan ikke beskrive, hvor god han var. Altså der var virkelig bare de kampe, hvor jeg bare var bagud, hvor det bare ikke fungerede noget som helst af det. Så spillede jeg den til Quaresma, han lavede nogle skills, og så scorede han. Så fantastisk spiller, og jeg kan virkelig, virkelig, virkelig godt anbefale ham til jeres hold. Jeg blev virkelig overrasket over, at han spillede så godt for mig. Så han kan jeg rigtig, rigtig godt lide, og ham jeg anbefales klart. En af måske knap anbefales, så meget er Depay her. Selvom hans stats egentlig også er rigtig gode, så, og hans 5-stjerner skills er rigtig, rigtig gode, så er hans svag fod altså bare utrolig irriterende at have over på den venstre kant der. For nogle gange vil du gerne lægge et indlæg med hans venstre ben, og den ligger bare ikke godt. Nogle gange vil du endda også afslutte med hans venstre ben, og det kan han bare ikke, fordi han i forvejen er meget, meget dårlig til at afslutte. Så jeg bliver meget skuffet over hans afslutninger. Udover det, så spiller han faktisk rigtig, rigtig godt for mig, og måske fik jeg bare ikke det maksimale ud af ham, som jeg burde have gjort, hvilket ærger mig selvfølgelig. Så er jeg så op på angriberen her, Martinez, som er nok en af de mest komplette angriber, jeg nogensinde har prøvet. Altså, han kan lave assist, score kasser, han kan drible, han kan skyde med begge ben, han kan hætte til bolden, han er hurtig, hvis jeg ikke har sagt det allerede. Altså, han kan det hele ham her. Han har det, man kalder for hele pakken. Og jeg blev rigtig positivt overrasket over at have ham på mit hold.
så han var en rigtig god angriber at have op foran, og jeg følte, jeg kunne stole på ham, når han fik bolden i fødderne foran mål. Så ja, det var sådan set holdet her. Nu vil vi selvfølgelig som altid se nogle highlights fra kampen her, eller fra kampen, jeg har spillet med holdet. Så ja, jeg håber rigtig, I nyder målene, og jeg håber, I nyder videoen. Hvis det er noget, I kunne tænke at se mere af, så husk selvfølgelig altid at smide et like og skrive det i kommentaren. Det vil betyde rigtig meget for mig. Så ja, så er det gerne at sige en tusind tak, fordi I ser med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nyder den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.
Thank you.